20 grader. Det er altså fra Andreas Nyholm, som morgenen igennem holder øje med vejret. Godmorgen, David Gulager. Godmorgen. Så er der nyt legetøj på bordet. Ja. Og det er selvfølgelig dig, der kommer og præsenterer det. Hvad er det? Jamen det her er jo sådan set, nu så vi lige i teaseren på det, altså et hjul, du står på, og du holder balancen. Egentlig en personlig Segway, altså den her store åndssvage dims, vi ser køre rundt og lave turguide rundt omkring i byerne. Ja. Det her det er sådan set den mere enkle og sådan set også billige version af det. Og forskellen på den er, at den her har sådan et drejeled på midten, hvor de ligesom kan køre hver deres vej. Ja, så man kan, altså der er selvfølgelig hjul og balance, så hvis jeg lige sætter den ned her og tænder det, så kan man sige, det der er ved det er, at nu så vi jo dig stå på det. Men prøv David, hvis vi nu hopper herud, og så, for jeg var lige oppe og stå på det, og du har så øvet dig lidt mere. Hvad er teknikken i det? Hvad gør man? Det er sådan set her, der laver jeg bare det med fødderne, så jeg ligesom vender dem på den der måde. Så kan jeg danse på dansegulvet, eller nu læner jeg mig lidt tilbage, nu læner jeg mig lidt frem. Og det er sådan set det. Og nu så vi jo dig gøre det før. Det der er jo ved det, det er ret nemt at lære at vende sig til, fordi det gør i første omgang, når du stiller dig op på det, så bliver du nervøs, så tænker du skal holde balancen, og så står du sådan der. Men den holder balancen for dig. Der er den her gyrosmotor, der kører ind i, som sådan set det, der gør, at når jeg kan læne mig frem, så kører jeg frem, og når jeg læner mig tilbage, så... Det var jo det. Altså, for 5 minutter siden, da jeg hoppede op på den for første gang, så tænkte jeg, der er jo ikke noget balance i 2 hjul. Der. Men det gør den bare, finder den får fat, og så er der lige præcis fuldstændig balance. Og som du siger, det der med, det er jo en fed lille detalje, og sådan set også noget, man kan meget nemmere manøvrere rundt i køen i Netto for eksempel, eller hvis du skal igennem McDrive på McDonald's, hvad ved jeg, ikke? Så er det her jo super værktøj. Inden vi kommer til de tekniske data på den, altså hvor langt den kan køre, hvor hurtigt den kan køre, hvad den koster og sådan noget, så skal vi lige kigge lidt på coolness-faktoren i sådan en. Vi har nogle billeder af Wiz Khalifa, amerikanske rapper, som er ude og kører sig en tur i supermarkedet. Altså hvis ikke det der havde været en eller anden verdenskendt rapper, så havde jeg tænkt, det der det er simpelthen den største douchebag, fordi det ser simpelthen så dumt ud. Jamen prøv at høre, altså, man kunne godt tænke tosset, men når han så gør det, er det så med til at sige, hov, det her det er et signal om, det her det er cool. Wiz Khalifa, Justin Bieber og Chris Brown, der er rigtig mange, der har kørt de her hjul. Det er det, der faktisk gør i øjeblikket, er det måske en af de mest hypede produkter, der overhovedet er på nettet. Ja. Fordi man tænker, jamen det her det er de store stjerner, der går rundt og gør det der, som man kan se her, danser og gør ved. Altså, det ser jo super sejt ud. Så hvorfor kan man ikke også som almindelige mennesker hoppe med og gøre det der her Justin Bieber, der gør det, ikke? Så det er jo ligesom næsten en blåstempling af en ny produktkategori, vi ikke har tænkt før. Og det skal man altid huske, når man lige smutter op i sin privatflyver, så skal man altid have sin hjul med. Hvad hedder den? Ja, altså det der er, det er, at der faktisk ikke er en konkret brand, der laver dem her. Men man må sige, de går under Hoover Wheels, Segboard, så videre, så videre. Det her board her koster omkring 5.000 danske kroner. Ja. Og man kan så sige, du kan også få et på nettet til 2.500 kroner, og så er du lige pludselig uden pris, 2.500 kroner. Ja. Skal man så købe en cykel, du bruger den ned til at køre ned til toget. Det bedste er, ikke? Nu træder jeg lige af her, og som man kan se før, altså, nu er jeg ikke den stærkeste fyr i junglen, men det var altså små 13 kilo, det kan du faktisk nemt bære. Der følger en lille taske med, og så kan du tage den med i toget, og du så endelig kommer igen, sæt ned, tænd den, kør videre. Hvor langt kan man køre på en opladning? Altså du kører omkring 20-30 km på en opladning. Og langt? Det er faktisk relativt langt. Og det er jo igen, hvis du ikke har længere til arbejde, så er det sådan set fint. Og så kan du så køre de små 10 km i timen. Jeg vil så sige, nu prøver jeg lige her, så tænker jeg, jeg gider ikke slæve den hele vejen til Tivoli. Der skal ikke være mange bump, der skal ikke være mange ledninger, eller hvad ved jeg, man skal køre ind over, før den begynder at blive lidt. Og David, det er jo udfordringen med nogle af de her julemaskiner, vi skal kalde dem det. Du har tidligere været inde og præsenteret The Solar Wheel. Ja. Skal vi se klippet? Det bliver jo nok, Vi tager det, det kommer her. Jeg kan ikke rigtig vente den endnu, men jeg kan godt køre den, ikke? Hey, det var live-tv! Det er live-tv, vil jeg sige. Og det er også den eneste årsag til, at jeg sådan set siger, at vi bliver nødt til at lave, vi bliver nødt til at tage det her board med igen, for jeg bliver nødt til at bevise, at det kan jeg jo godt. Det er præcis. Så det er jo bevis nu, ikke? David, prøv lige at vise os en gang. Nu ræser du lige derned af. Det er det sidste, vi har 10 sekunder tilbage. Vis lige, hvor hurtigt den kan køre. Ja, sådan der, det er lækkert. Det kan vi godt. Sådan. Bum, bum. Der var den. Det her, David og Mikkel, det er Andreas Mogensen, og jeg kan godt afsløre, at han vil altså ikke stille sig tilfreds med de der 2 spor på kølet hjul, du render rundt på, David. Nej, det kan så heller ikke helt tage mig til rummet. Jeg synes, der er lidt rumhjul over dem. Ja, jeg kunne godt være lidt. Jeg vil aldrig tage til månen uden min rumhjul, det er helt. David, tusind tak for besøget. Selv tak. Vi ses, David. Kør forsigtigt. Så nu bakker han ud fra sit der. Jeg synes, han skal have en hjelm på. Nå, det bliver næste gang.
I virkeligheden vil jeg bare rigtig gerne vise jer de her billeder. Prøv lige at se, hvordan det tager sig ud, når Andreas Mogensen han er på træning til den rummission, der starter i morgen tidlig kl. 6.37, helt præcist.